Jamen det ved jeg ikke, altså jeg skulle aldrig udtale selv, at jeg er wrestler. Altså det er bare... Jeg er wrestler oppe i Aarhus, og det er jo professional wrestling. Der er jo en masse snak om dit navn, og du har prøvet at afbekræfte lidt af det. Hvad er dit navn? Ja, altså jeg hedder Sydney Hassel Hansen, det blev jeg navngivet dengang. Jeg er ikke døbt eller noget. Der er mange, der tror, at jeg er amerikaner og sådan noget, men jeg er pærdansk, og jeg hedder døbt Sydney. Men altså, jeg ser det ikke selv. Jeg lægger mange af de videoer, jeg laver ude på YouTube, men